første omgang om styring og mål og definitioner i virksomhedstermer. Og så kommer bagefter, vi vil gerne sætte noget IT til det, så vi også får de fordele ved automatisering og så videre. Men det må egentlig gerne starte ret meget uden IT. Hvad er det, man gerne vil opnå? Det er rigtigt, at Business Intelligence er nærmest blevet en standard ting, der skal være med. Men det er jo også rigtigt, at de færreste virksomheder har tingene til at drive deres virksomhed liggende i et IT-system. Det er tit en stor sammensurium af forskellige systemer. Derfor er det meget svært at sige, at man kan lige købe sig til en IT Business Intelligence løsning, som om det var en dims. Men tit er det nødvendigt at sammenstille data på kryds og tværs, så det faktisk passer til sådan, som man gerne vil drive sin virksomhed. Så det er ikke IT-systemet, der bestemmer, hvordan man kigger på Business Intelligence, men omvendt, hvad er det, vi vil opnå med det? En indsigt i, hvordan det går i vores forretning. Traditionelt kan man sige, at BI var et spørgsmål om ledelsesinformation og om, at ledelsen efterspurgte data. Men det man ser mange gange er, at dem, der har problemerne, dem, der skal løse tingene i dagligdagen, er ikke nødvendigvis ledelsen. Så der er skifte fra, hvad BI var engang, og hvor bredt det dækker i dag. Det er rigtigt, at outsourcing har været en del af det, men jeg synes ikke, at man kan sige, at det har været en outsourcing-øvelse. Man har kigget på, hvad det er, man vil opnå. Man har kigget på, hvad man har af interne folk, som jo passer et job i forvejen, og skal være med til at udvikle, på hvilke punkter har man så kunne bruge outsourcing, sådan at det har været mere selektivt. Det er virksomhedens egen medarbejdere, der definerer målene. Hvad er vigtigt? Hvad skal vi prioritere først? Der er det godt at lave det snit, så man bevarer kontrollen og overblikket og styringen, og ikke sidder tilbage med, at det er konsulenterne, der faktisk er de eneste, der har al viden. En konkret synes jeg, at man skal lægge sin outsourcing-strategi lidt til side. Det lyder lidt arrogant, men det synes jeg, man skal gøre. Og kigge på det på en frisk, og så se, hvad er det, vi har brug for at denne her forretningsudvikling kommer i stand i denne her virksomhed. Man siger, hvad vil vi eje? Hvad skal vi kunne selv? Hvor kan vi få støtte? Man skal eje det. Hvor skal vi kun sætte retningslinjerne og bestemme, hvordan resultatet skal se ud? Og det kan godt være meget anderledes for en BI-løsning i forhold til et produktionssystem. Hvordan det snit skal ligge. Der, hvor jeg kan bidrage til en afklaring, det er så ved at gå ind og stille nogle af de spørgsmål ved roller, ved et fremtidig organisation, ved hvad der er centralt at eje og ikke eje, og tænke 360 grader rundt, både i en idéfase, i en udviklingsfase, i driftsættelse, i support bagefter, og typisk vil kompetencerne have et skifte undervejs. Og det kræver en forståelse for, hvad skal der til for alt i alt at drive en BI-løsning. Der bliver ændret på nogle ting, man ikke lige havde forestillet sig. Det er jo bare en IT-løsning, men det er det ikke bare. Det er typisk også en organisatorisk forandring.